Han skal godt være, at han lige skal have lidt starthjælp. Det er ikke utænkeligt. Det er jo hårdt at blive presset ud på den. Ja. Maj, prøv lige at tage dine ben ud til siden. Så vi, hold lige ved ham. Hold lige ved ham. Sådan. Han saks. Er der en, der lige kan række mig en saks? Nå, er han smuk? Ja. Så er han til dig nu. Vi giver ham lige lidt... Tillykke. Ja. Nu skal han lige have lidt. Det er galt nok. Træk lige vejret. Helt almindeligt. Maj. Tillykke. Du er født. Træk vejret. Træk vejret. Der er ingen grund til lidt der hyperventilation. Sæt dig benene op. Vi skal være gode til at få alting til at være... Øjeblik sådan der. Der er lige godt. Så. Tillykke! Ja, tak. Maj, han er så smuk. Er det godt? Sig noget, min ven. Træk nu bag. Træk mig. Vi vil ikke høre det. Du skal også trække vejret. Og så det super syre. Hej, jeg er Thomas fra børneafdelingen. Tillykke. Tak. Goddag, Thomas. Goddag. 1 minut over 10. 1. Ja. Lidt grønt fostervand. Ja, normal graviditet. Men nogle Og så en komplicerede inspirationer her til sidst, kan jeg se på kurven. og vi tog 4 beboere, det er alle sammen mislykket. Okay, så vi har ikke nogen navlesnor på hovedet. Den har jeg lige ved til nu. Godt. Og det har vi ikke nået at få analyseret, for han er jo kun 4 minutter Jeg gammel. giver ham sådan lidt cipap på den der. Så. Nu venter vi lige, nu skal vi ikke over, at vi kommer over til den. Nej, det er lige væk. Er han okay? Han er fin, fin. Så er det lige med ro. Han har det godt. Ja, han er begyndt at spejle lidt. Så nu skal du lige trække vejret helt almindeligt. Det gør